Hej alle sammen, og velkommen til den her YouTube-video. I dag skal jeg fortælle, hvordan vi rejser fra Aarhus til Kroatien, som jeg er i lige nu på ferie. Så vi starter med at rejse fra Aarhus Hovedbanegård til Hamburg. Det tager cirka 4,5 timer. Så tager vi et nattog fra Hamburg Hovedbanegård til München Hovedbanegård. Det tager 10 timer. Så ja. Og så tager vi så går vi fra München Hovedbanegård over til München busstation, hvor vi så skal med en bus, som tager 7,5 timer. Ja, det er rigtig meget, det ved jeg godt. Til Zagreb, fra München busstation til Zagreb, som er hovedstaden i Kroatien. En lille fun fact for mig her. Så så er vi på et 5-stjernet hotel i en dag der. Så skal vi videre fra Zagreb busstation, så noget der hedder Zadar busstation, og det tager cirka 3,5 timer. Og så skal vi så med en taxa fra noget der hedder Zadar til Zaton, som det jeg er nu på. Så bor vi på et hotel i Zaton. Eller på Zaton, jeg ved det ikke. Men ja, og så boede vi så her i en uge, tror jeg. Lidt mere end en uge, 10 dage, tror jeg. Og så tog vi så noget til, der hed Brela Markaska. Og den måde, vi kom derhen, det var, at vi skulle tage en taxa fra Zaton, der hvor jeg er nu, til Zadar busstation, og så skulle vi tage en bus fra Zadar busstation til Split busstation. Det er lidt mere ude ved sydkysten. Det tager, jeg tror det var lidt over 2 timer, 2,5 timer, 2 timer. Så ja, der fik vi bare tid til at gå. Det gik ret hurtigt faktisk. Og så skulle vi så tage en bus fra Split til et eller andet, jeg ikke kan huske. Ja, et eller andet, jeg ikke kunne huske. Men så skulle vi så tage en anden bus derfra, som tog 45 minutter. Nej, det var fra en bus fra Split til det der, hvor vi skulle hen Brela Markaska. På hvad jeg udtalte det rigtigt. Og det tog 45 minutter, så det var ikke så lang tid. Og det var virkelig uhyggeligt at køre der på kanten. Fordi vi kørte ud mod, ikke ind mod bjergene, men ude på kanten, og det gik lige ned. Altså, det var virkelig nøjeren. Altså, det var helt sindssygt. Altså, det sidste kvarter, så tænker jeg bare, ja, vi kan lige så godt sige farvel. Men der skete heldigvis ikke noget. Så kom vi der til det der Brela Markaska og boede i en dag på et hotel der. Og ja, og så boede vi så en anden dag på en eller anden lejlighed. Og så den dag skulle vi så tilbage til Zaton her. Og så bor vi så i 2 uger, og vi har 5 dage, tror jeg, tilbage her fra i dag, den 14. juli 2024. Så ja, det var egentlig bare alt for den her lille fortælling. Det kan godt være, at I synes, at det var en mega spurt, men det var i hvert fald sjovt for mig at fortælle. Så ja, farvel!